mange pelse kan man klare sig med? Man kan klare sig med en, man klarer sig med to. Det er jo også individuelt. Men for eksempel til en lavpels, som man kalder det, eller værtspels, kan man jo for eksempel tage. Så der er en pels, man kan tage. Ja, men det er så forskelligt. Findes der noget i Danmark, som kan kaldes society? Ja, både og. Det vil jo altid findes i et hvert land. Også i Moskva.